og velkommen til. Jeg hedder Nina Nyengaard, jeg er dyrlæge i Dyrlægegruppen Vestjylland Lemvig, og her har vi Nanna, veterinærsygeplejerske, også i Dyrlægegruppen Vestjylland Lemvig. Vi har Søvs med, og det er Nannas hund. Ja. Og i dag kunne vi godt fortælle os lidt om vaccination af hund og sundhedsundersøgelse af hund. Og Søvs, han er figurant. Han må finde sig i det. Men det tror jeg også, han gør, bare han får lidt gode bidder. Ikke også? Det plejer jeg inde på det. Ja, lige præcis. Når en hund den skal vaccineres, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at den sundhedsmæssigt er i stand til at håndtere det sygdom, vi har tænkt os at proppe ombord på dyret. Så vi laver en grundig sundhedsundersøgelse, hvor vi gennemgår ører, øjne, mundhule, tænder, hud, pels, poter, kløer, eventuelle analkirtler og lytter på hjerte og lunger. Så nu må Søvs lige lægge lame til, mens vi går i gang med det. Vi kigger sådan i ørerne. Er der mere at komme efter? Er der lugt? Dårlig lugt? Er der for meget ørevoks? Misfarvning af øret? Så går vi længere ind. Og jeg ved tilfældigvis, at Søvs han ikke er så glad for, at vi kigger i ørerne, og jeg ved også, at hans mor har fuld styr på ørebasserne, så han behøver vi ikke at pine ret meget på det område her. Og han er også fin og lugter rigtig fint. Så kigger vi lidt på Søvs' øjne. Han er jo en af de racer, der godt kan have lidt øget snask for øjnene. Og han har nogle næsefolder, som kører tæt på øjnene, så det er vigtigt lige at tjekke, at han er helt normal i hans slimhinder. Og ikke har nogen forandringer på rundhinderne. Og han ser fin ud. Han får lige en. Han får en god bid. Sådan. Søvs har jo ikke det kønneste gebis. Men nu kigger vi lige og ser, om hun ikke også natter. Hun har rigtig meget styr på de tænder der. Det tror jeg, hun har. Det håber vi. Der bliver børstet tænder i det lille hjem her. Det gør hun i hvert fald. De er næsten pænere end mine. Så det er rigtig, rigtig flot, Søvs. Du slipper på ære der. Og poterne kigger vi lige her. Og selvfølgelig har Søvs også klippet sine negle. Ikke selv, men han har hjulpet ham lidt. Og de er så fine. Og huden imellem er også god. Næsten. Ja. Når man vender ham, kan man se, at han er lidt rød her. Og jeg ved også, at Søvs han dagligt bliver pudset og plejet i tæerne, så han ikke klør sig der. Det var godt. Vægten lægger vi meget vægt på, hvis man kan sige det sådan her på stedet. De fleste hunde i dag har en lidt overvægt at bære på. De følger vores livsstil desværre, men tåler det ikke særlig godt. Så vægt er vigtigt lige at få justeret efter, hvis der er for meget på det. Og Søvs han er faktisk glimrende. Så er det Selvom man er madglad. Selvom han er madglad, ja. Og han bliver hårdt styret. Ja, det gør. Vi lytter hjerte og lunger en gang. Det lyder så fint. Det eneste, jeg fik frem, det var en lille bøvs. Super fint. Så Søvs. Jeg ved, du spiser, så temperaturen er helt i orden på dig. Så vi kan godt tillade os at blande en lille cocktail til dig. Det vi vaccinerer hunde for her i Danmark, det er jo typisk hundesyge, parvovirus, smitsom leverbetændelse. Derudover vaccinerer vi også typisk for det, der hedder leptospirose. Især jagthunde, hunde, der er rigtig glade for vand. Vi kan vaccinere mod kennelhoste for de hunde, der skal i hundepension. Derudover er det blevet muligt at vaccinere for det, der hedder borreliose, der er en flåtoverført sygdom. Så spektret fra vaccinationsmuligheder, den øges stille og roligt. Så der er mange ting, man kan dække sig ind for. Det vigtigste i mine øjne er, at man har de fornuftige briller på, og tage stilling til den individuelle hunds risiko, og få en snak med ejer om, hvad denne her hund den foretager sig i sin normale hverdag. Der er ikke 2 hunde, der nødvendigvis skal vaccineres på samme måde. Vi vaccinerer typisk hvalpene 2 til 3 gange, og så får de en vaccination, når de er unghunde, og derefter
oftest hver 3. år, medmindre at vi skal have andre vacciner end de mest basale indår. Søvs har fået en vaccination her mod leptospirose, en lille booster, og så har Nano bestilt en vaccination imod kændelhoste. For det har han haft en gang, og det har han ikke lyst til, at han skal have igen. Der bliver man meget syg, når man er lidt fladnæset og ikke kan få luft. Det er ikke rart, ikke når man er hans type, nej. Sådan. Så kan vi se, hvad han siger til det. Ja, han får lige en godbid, så tror jeg, vi klarer det. Tun kan klare det meste. Sådan, og det er små bitte mængder, der skal til. Kændelhostevaccine, det er en levende vaccine. Det vil sige, at den kan faktisk godt fremprovokere let hoste ved hunden, hvis man er uheldig. Det vil sige små tegn på kændelhoste. Sådan. Men det er sjældent, vi ser det. Ja, hvor fint. Ja, men tak i godbiden rømme. Nej, det er ikke tit, det sker. Kom med. Sådan. Så han overlevede, det gjorde vi andre også. Og jeg vil sige tak, fordi I vil være med til at se en almindelig sundhedsundersøgelse for en dejlig, sund og rask og lækker hund.